deres målmand sparker bolden op, og så kan jeg huske, at jeg kommer på den rigtige side. Og så kan jeg bare huske, at jeg rammer bolden med hovedet, og så er der bare slukket. Det næste, jeg kan huske, det er, at jeg er sådan omtumlet nede i omklædningsrummet. Og jeg ved ikke, altså jeg spørger gentagne gange, hvem vi spiller mod, hvad der står, og ja, aner overhovedet ikke, hvad der er sket. Altså når man bare ligger på gulvet, og der, så vågner man op, og så er der 4-5 ansigter, som bare kigger ned på en, og spørger, er du okay, og, sådan, og så sidder man sådan lidt, hvad er lige, der er sket? Så bliver jeg måske mere bange for ikke at kunne huske, hvad der var sket, frem for at blive bange for, at jeg havde ondt i hovedet, fordi man var bare væk. Jeg fandt jo lynhurtigt ud af, at lys udefra og høje lyde og det der med bare at forholde sig til en masse ting, at det kunne jeg ikke. Altså det er bare at acceptere, at nu er jeg i et mørkt rum, og der skal helst være ro, og der skal, ja. Og jeg sov jo 18 ud af 24 timer de første 4-5 døgn, fordi jeg bare var helt færdig. Det føles lidt som at have sådan en, du kender sådan en lille pude, man har på, når man er ude at flyve. Så sætter man den her op, og så trækker man al luften ud af den, så den bare presser ind på hovedet. Ja, det er sådan trykken, og den er konstant. Og hvis jeg ikke gjorde de rigtige ting, så blev den sådan lettet stille og roligt. Men i det, jeg bare lige kiggede op mod lyset, eller gik en tur for tidligt, så blev al luften bare trykket ud igen, og så blev trykket bare endnu større. 5 sekunder for meget i lyset, så blev den lige spændt omkring hovedet. Så det var sådan at bygge det stille og roligt op, og hvis der var det mindste, så var det bare at bakke ud. Så det var sådan lidt en underlig fornemmelse af hele tiden at lave for lidt. Det er jo frustrerende, når det man bare gerne vil, det er jo at træne og spille og ja, være med. Det er det værste, at man kan som fodboldspiller, det er ikke at være med. Om det er så, fordi man ikke er udtaget til kamp, eller man er skadet, eller hvad det er. Det er jo bare, så føler man sig sådan lidt udenfor. Så det var sådan, ja, røvsygt, men det var lidt det, der skulle til, for at jeg måske også er kommet ud på den her side, og ikke har nogen men overhovedet. Jeg er ekstremt opmærksom på, hvis der er nogle af mine holdkammerater, eller modspillere i kampene, hvor jeg kan se, okay, de er blevet ramt. Jeg har prøvet at sende et par medspillere ind fra træning, fordi jeg kunne se, at de var helt væk. Og så hvor nogle af mine holdkammerater sagde, jamen, han har bare slået hovedet. Der er jo ikke noget. Men der er også forhåbentlig en dag efter fodbold, hvor man de fleste af os i hvert fald skal bruge øverste del lidt mere, end man måske gør, mens man spiller fodbold.